mor hjælpe dig med at gøre sådan her? Vi skal ind og lige forberede noget til, at vi har et stort shoot på tirsdag. Og vi starter tidligt. Så nu handler det om at lige komme ind og få sat op og gøre klar, sådan så vi bare kan møde ind og stime. Jeg ville simpelthen skulle få tidligt op, hvis vi skulle gøre det inden shootet på tirsdag. Og grunden til, at vi ikke gør det i morgen, så er det fordi, det er helligdag. Pinse. Jeg har fornemmelse af, at der er sådan lidt run på i firmaet lige nu. Der er mange shoots, der er mange ting, der ligger oven i hinanden. Ja. Sådan er det lidt med sådan noget så produktionsflåde, så lidt ligesom sådan ketchup-effekten. Så nu er det bare røve meget, der lander samtidig. Så det sådan, så går man lige og venter lidt en måneds tid eller to, og nu vælter hele, nu vælter det ind. Ja. Har du allerede spist den der, eller hvad? Ej, der er masser af is. Ja. Nej. Jo. Mm. Ja. Skal du ikke have mere? Du vil gerne tage iPad, ikke? Hvordan plejer du at strukturere dit arbejde og din arbejdstid og sådan noget? Jamen egentlig så tror jeg på mange måder, at den ser ud som de flestes uge egentlig med arbejde fra mandag til fredag på et på vores kontor. Der er ikke altså der er selvfølgelig lidt faste mødetider, man bestemmer meget selv, men vi prøver jo ligesom også at bygge en kultur og en organisation, hvor det er også vigtigt, at man skal være tilgængelig, og man kan holde de her interne møder osv. Så det vil ikke gå, hvis jeg bare dankede ind og ud, som det passer mig. Ligesom dengang jeg kun holdt fester. Og hvad er din rolle i firmaet? Min rolle i firmaet er sådan mere eller mindre selvnævnt creative director, vil jeg sige. Altså, jeg er med ind over designs, men jeg har selvfølgelig ikke nogen designuddannelse. Jeg har bare god smag, ikke? jeg tænkte, at det var lige præcis det, du ville sige. Ja, var det rigtigt? Ja. Jeg har i hvert fald min egen smag, så det er lidt den, vi kører med. Og så er min sådan primære opgave på kampagneplan, altså så alt det visuelle, så sådan alt det, kunden ser fra Breen, det har ligesom været igennem mig på en eller anden måde, ikke? Så ja, alt branding, kan man sige. Og så er det jo lige fra training club til sådan influencers til det her koncept til bare en frokost. Jeg er jo også lidt ansigtet på virksomheden. Men vi er jo faktisk nogle stykker, der har det. Og er jo også blevet 25 ansatte. Så det er jo ved at blive til noget, men de fleste kender egentlig bare mig. Og hvordan startede det ligesom? Altså med dem, du startede med, var det en klar intention fra starten? Det tror jeg måske bare lidt var det mest naturlige. Der var heller ikke nogen af os, der havde en idé om, det ville blive sådan så stort. Altså, det var jo lidt et sofa-projekt, vi hver især havde det siden af vores andre jobs, ikke? Men hvor stort skal det blive, synes du? Det har jeg ikke rigtig noget mål om, faktisk. Så længe at der er bare en masse fede ting, som vi gerne vil lave, og folk synes, det er fedt, så tænker jeg bare, at vi fortsætter, men jeg har ikke sådan en eller anden, lavet en anden sådan femårsplan, men det kunne være fedt at... Altså, det kunne være fedt også at få... Nu er vi jo sådan okay kendt i Danmark, det kunne være meget sjovt også at være kendt i udlandet, men altså... Jeg er ikke så god til de der sådan langsigtede mål. Det bliver sgu for abstrakt. Mm. Lever i nuet, ikke? Vi skal skyde tre ting på tirsdag. Vi skal skyde vores sportkampagne. Så skal vi skyde vores 122 e-com styles. Så det vil sige sådan weblooks. Og det er både vores sport og vores... Noget, der hedder en vintage-kollektion. Og så er det hele vores AV24-kollektion. Jeg er sådan en semi-stylist. Eller det er jeg ikke, men vi bruger meget mine sådan sko og underdele. Så jeg vil lige pakke en taske, vi kan tage med. Så jeg ikke glemmer det. Men du vil ikke have de der andre træningssko med, så du har noget sølv eller noget? Ej, det er dine badmintonsko. Nå, undskyld. Hvorfor tager han jeans med? Men det er fordi, nogle gange er det meget fedt lige at kunne style med jeans, og vi laver ikke jeans endnu. Så det er bare for at have muligheden. Det er ikke sikkert, at vi gør det. Når du siger endnu, hvad betyder det? Ah,
Vi har da gang i nogle ting, Lukas. Jeg tror lige, jeg henter et bælte. Og så tror jeg, vi er klar til at køre, Lukas. Vi skal lige ind til Butchers Lab, det der CrossFit Center, fordi vi skal hente nogle, nogle sports props, vi skal bruge. Nogle håndvægter og lidt andet. Og så skal vi hen og pakke det ud. Og så var det for i dag. Så er vi klar til på tirsdag. Du kan så lige spørge, om vi skal have flere. Vi venter lige, ikke? Okay. Hej, Bøllebop. De. Hej, damer. Hvordan har du fået det netværk, du har? Jamen det har jeg jo fået, fordi at jeg har holdt fester i København på min klub, der hedder Antons. Jeg gætter på, at der har været i stedet 12 eller 11 måske eller sådan noget. Går du stadig meget i byen? Det er ikke lige så meget. Jeg synes stadig, det er sjovt, men altså... Jeg gik jo i byen torsdag, fredag og lørdag, ligesom alle andre i start 20'erne, ikke? Det gør jeg ikke mere. Nu er det måske... for gange om måneden eller sådan noget, ikke? Når der lige sker. Nogle gange er det også hver uge. Det kommer an på, hvis der lige er et eller andet, hvor det sker. Men de der sådan byture bare for at tage ud, dem har jeg ikke rigtig flere af. Det er mere... Jeg gemmer dem til, at der sker noget, ikke? Også fordi det er sgu skideren at have for mange tømmer med et lille barn. Fordi hun er ligeglad med, om man har været ude, ikke? Noget andet, der også er super skideren, jeg slet ikke har sagt, ikke? Ja. Det er, at den sport, altså vores sport 2, kollektion. Den kampagne, vi skal skyde på tirsdag. Det er jo ikke den hele, der kommer hjem endnu. Det skulle have været landet i starten af den her uge. Og så er det så blevet til onsdag, så blev det til fredag. Og på grund af det helligdag på mandag, så nu står leveringen til at være på tirsdag. Og der er også en chance for, at det bliver onsdag. Så vi kan potentielt stå med en halv kollektion. Og det er jo bare... Altså... Jeg kan ikke rigtig gøre noget, fordi det er sådan, det er jo noget, jeg har fået at vide for et par dage siden, så jeg kan jo ikke kunne rykke noget. Der ringer hun, Polina. Hej, Popo. Hej. Så nu ligner det, at det først kommer på tirsdag. Har du flere vinskortøj? Jo. Det er kun fire items, der mangler, men to af dem synes jeg bare er ret vigtige, men altså sådan er det jo, vi kan jo ikke gøre noget. Men det kan være, at det kan være, at vi når at få den. Ja, fordi hvis det lander på vores kontor på tirsdag, så sender de det bare over en taxa til os, eller jeg finder en eller anden, der kan hente det eller sådan noget, men Okay, fedt. Ja. Ja, det er mere, det er lidt en dyr dag, ikke? Og så får man ikke engang skudt det hele, men altså, sådan er det. Den kommer. Jeg tænker på, det kommer. Ja, vi håber. Så skal vi da finde lidt gear, vi kan bruge. Så er det shoot der. Hvor meget træner du egentlig om ugen? Altså inden jeg fik et barn, der var jeg jo, ville jeg jo gerne op på 5 gange om ugen, ikke? Nu når jeg måske, hvis du må tælle en løbetur med, 3. Og vi skal da lige have logoet ud af. Er det ikke altid et andet? Jeg kan godt tage sådan en her med hjem, det kan jeg ikke. Barine er jo, har jo workouts her i forbindelse med vores training club. Så har vi bare fået lov af Butchers at have et køleskab stående. Og barbells og Noco og Vitamin World, som er samme firma, er sponsor på vores training club community. Så de sørger for lækre sager til folk, der træner. Lad os se, vi har fået sat logo op. Det var fint. Ja, ikke? Er det ikke stilet? (laughs) 24. Det er måske lidt tungt. Det gælder også lige om at vælge noget, der sådan ser godt ud, ikke? Så der ikke er alt muligt farve at løbe på. Jeg tager de her to til at starte med. Altså, hvis vi havde haft tiden, så havde vi jo lige kunne rive en workout. Jeg får aldrig rigtig trænet mere. Altså styrketrænet. Hvis jeg må tage den her. Er det nok med det der i også? Ja, ja. Så det er altså det... Ja, det tænker jeg. Okay, tak. Var der et eller andet andet? Altså, jeg vil jo gerne... Har I elastikker? Er det altid dig, der laver sådan nogle ting, eller er det bare, fordi du godt kan lide at være hands-on med det hele? Au! Altså, det er jo lidt skørt, at vi skal bruge tiden på det her. Jamen, det er jeg enig i. Altså,
Vi har faktisk ikke arbejdet så meget med props, så det er lidt første gang. Men ja, det er nok måske mig, der har den stærkeste holdning til, hvordan det også rent visuelt skal se ud, ikke? Altså, så man ikke bare vælger et eller andet random. Måske det er det spørgsmål, jeg får allermest, det er, hvordan man siger vores navn. Om det hedder bare en, eller om det hedder Boreen. Og det bestemmer man selv. Vi siger selv Boreen egentlig, fordi vi havde en anden idé, om vi godt også ville lidt til udlandet. Og der ved vi ikke rigtigt, hvad bare en er. Men det er som om her i Danmark, der siger folk stadig bare en. Det er fint. Vores kundeservice er i hvert fald nødt til at sige, jamen bare en, den anden. Fordi at når folk siger Boreen, så kan jeg godt nå det her. Når folk siger, hvis hun siger, hej Nana fra Boreen, så vil folk være sådan, hvad for noget? Så hun er bare nødt til at sige bare en, for ellers så bliver det simpelthen for, så skal hun starte hver samtale med det. Så fuck mand, hvis der bare ryger talkum ud i hele slæden, det vil være så op ad bak. Jeg ved heller ikke, om folk stadig siger slæde. Som sådan. Hvad er klokken? Klokken er 10 over 1, og vi skal møde Sina på kontoret 20 over 1. Det passer helt perfekt. Så skal vi pakke bilen. Ud i the lab. Hænge op. Se om der mangler noget. Gør det helt sikkert. Og så holder vi søndag. Og så ses vi i overmorgen. Vi skal jo også til Barcelona lige om lidt. Det er fedt. Vi skal jo sove på værelse sammen, dig og mig. Skal vi det? Ja. Jo. Ja. Jeg synes jo, det bliver meget hyggeligt, ikke? Fordi at... ja. Så godt går det heller ikke. Jeg har bedt om to enkeltmandssenge, men man kunne også håbe på, at det bare blev en double, ikke? Ej, Sina! Nej, nej. Jeg har noget, som sidder ved ude. Har du? Ja. Når du har været inde? Ja. Nå, okay. Hvor lang tid har jeg haft kontor her? I et år. Og det, da vi sagde ja til det, der skrev vi under i to år. Fordi vi tænkte, det var rigeligt, men... Og det føles også stort, men... Nu er vi glade for, at det kun er to år, fordi lige om lidt kan vi sgu ikke være her mere. Heroppe sidder jeg. Det var hjørnet, ikke? Ja, så er vi på. Bilen pakket. Så er bilen pakket, ja. Det er så uden mine, at du skal følge. Altså, som du kan se, så kan en mindre bil jo ikke lade sig gøre. Nej. Vel? Jeg siger det så tit. Ej, hvor er jeg glad for, at jeg har en stor bil. Hej. Er det ikke stilet? Nice. Bare som en gimmick, ikke? Men jeg skal også style begge shoots. Jeg vil ikke engang vide, om jeg overhovedet kunne style begge shoots uden det her. Så står du, hvad jeg mener? Altså, det er så, nu får jeg Sara med. Sara Pusin, som har været med til at designe sportskollektionen. Så hun kan hjælpe med at style den. Du tager drikke bare alle steder, du er. Jamen, jeg kunne ikke... Jamen, det jeg havde fundet før... Jeg ved ikke, hvor jeg har stillet det. Du kunne godt se, det var blevet noget juks, hvis vi skulle have gjort det her på dagen, ikke? Altså, fordi vi skal helst... Den første model møder kl. 8, der skal vi jo bare kunne smide hende i make-up og starte. Men jeg vil så også sige... Det shoot, vi har på tirsdag... De ser ikke alle sammen sådan ud. Altså, det er ekstraordinært stort. Det må jeg medgive. Film. Hvor er det dejligt. Er de tre forskellige, eller hvad? Er du træt? Ja, men det er fordi, styling-wise, det er jo første gang, jeg ser kollektionen. Det ved jeg ikke, om jeg... Det er selvfølgelig også lidt sådan sent. Eller jeg har set den på tegninger, men... Altså, jeg er utilfreds over, at vi mangler resten af sporten. Og så er jeg utilfreds over, at der er valgt tre farver på herresiden og tre farver på damesiden, hvor den ene er sort. Og de to farver, der ikke er sorte, er sådan, de er jo begge to fede nok. De er bare meget tæt på hinanden, så det er ikke så fede at style sammen, fordi så ligner det bare en fejl. Der er tit noget, der lige rører ned mellem to stole, Lukas. Nu må vi bare gøre det så godt, vi kan. Sørg for, at det bliver fedt. Godt. Så tror jeg simpelthen, det var det. Var det ikke? Lad os komme ud og holde noget søndag.
Godt, vi ikke skal stime i dag, hva'?